Hej, det er så Mathias og Randers, og jeg er selvfølgelig Mathias, den grimme, og han er den Randers, den dumme. Jeg roller, og jeg har også sådan en ponggun, og jeg har en shotgun, og jeg har bare sådan nogle gæster og sådan et stort vildsvin derhjemme. Er det ikke bare fedt, mand? Ved det? Det piler mig, det piler mig. Men vi kan godt sige noget til verden. Altså, nede i Ukraine, der er jo sket det. Penge. Nej, nu Mikkel. Nå, men nede i Ukraine. Det er Mathias. Nå, men nede i Ukraine, der skete det, at bedstemor, Richard, Mikkel Pedersen, Ernst, Dico, og Mikkel Pelle. Hvad kan du mig? Mokket pokker. Nu for den her gang. Jeg sagde, det var slut med den her gang.